Hej, det er Christine, og jeg vil gerne fortælle lidt om det der forsøg, vi lavede om carbonyler og alkoholer, hvor vi skulle identificere nogle alkoholer, aldehyde-ketoner ud fra nogle prøver, vi fik. Ja, formålet med det her forsøg, det var jo som sagt, at vi skulle identificere nogle udleverede alkoholer, aldehyder og ketoner, og vi kunne så vælge imellem acetone, benzaldehyd, butanidol, propanidol, propan-2-ol og 2-metylpropan-2-ol. Og til det her forsøg, det var sådan delt op i 4 dele, hvor der hører lidt forskellig teori til de forskellige dele. Med del 1, der er det ret vigtigt, at man ved noget om oxidation af alkoholer, og egentlig meget primært det der med en primær alkohol, som for eksempel propanidol. Som en primær alkohol, som propanidol, det oxiderer videre til et aldehyd, og hvis det så får lov til at oxidere endnu mere, så bliver det til en carboxylsyre. Mens en sekundær alkohol, den kan kun oxideres videre til keton, og så kan den ikke rigtig oxideres videre derfra, medmindre at carbonskillet det skal slås helt i stykker og blive til CO2. Og det samme med en tertiær alkohol. Tertiær alkohol, den kan slet ikke oxideres. Og derfor, så forbliver den, så oxideres den ikke, med mindre at den skal slås helt i stykker til kulilte og kuldioxid. Tit så kan man bruge dikromat til at oxidere. Så det vi oftest bruger, det er dikromat ioner. Så til del 2, der skulle vi lave noget bundfald med noget dinitrofenylhydrazin. 2,4 dinitrofenylhydrazin. Og det danner bundfald med aldehyder og ketoner. Og jeg har prøvet at optegne nogle reaktionsskemaer hvor vi starter med propanal, bare sådan et eksempel. Og når propanal, det der sker her, når der bliver dannet bundfald, det er, at der sker en koncentrationsreaktion, hvor at propanal og 2,4 DNPH, det bliver slået sammen, eller altså det bliver sat sammen under samtidig med, at der så bliver spaltet i et mindre molekyl fra. Det er så typisk vand. Men det kan man se her, at så er det gået sammen, og der er 2,4 dinitrofenylhydrazon, som så danner bundfald. Og det er lidt det samme, der sker hernede. Nu er det bare propanon, så det er en keton, jeg har prøvet. Hvor der bliver de igen slået sammen her. Propanon og 2,4 DNPH. Og det bliver så til igen 2,4 dinitrofenylhydrazon og vand, som så bliver fraspaltet under det her. Og som man kan se, så har de bundet sig til lidt forskellige carbonatomer, de her dinitrofenylhydraziner. Men de danner begge to bundfald. Forskellen er bare, at bundfaldene de har forskellige smeltepunkt. Så her, der har bundfaldets smeltepunkt ved 150 grader, mens at bundfaldet med propanon, det er på 126 grader. Så det er en rimelig stor forskel. Ja. Så er der del 3, hvor at man bruger fællingsprøve til også at teste om noget er et aldehyd.
Og det kan gøre, det er, at man laver en fællingsvæske, som er en blanding af lige del fælling 1 og fælling 2. Hvor fælling 1 det er en basisk opløsning med kobber-2-ioner, som er bundet til tartrat-ioner. Og det er sådan en kompleks binding. Mens at fælling fælling 2, det er fortyndet med kobbersulfat. Og begge to er selvfølgelig i opløsning. Og det man så gør, det er, at så blander man lige dele af det her. Og så vil der typisk blive dannet et bundfald, og for man skal være helt sikker på, at det er rigtigt, så skal man bare putte lidt mere fælling 2 ind, indtil bundfaldet forsvinder. Så har man fællingsvæske. Og det man så bruger, det er, at man kan påvise aldehyd, fordi at et aldehyd, det kan reducere de her kobber-2-ioner til kobber-1-oxid, som er som er bundfald, så det er solid. Og det kan så ses som sådan rødbrun bundfald. Så mangler vi bare del 4, og det er faktisk det samme som del 1, det her med oxidation og bundfald med 2,4 DNPH. Hvor det ligesom er det, man tester i de her Conway-skåle, hvor man tester om noget, det kan blive oxideret med Beckmanns blanding, som er kaliumdikromat og fortyndet svovlsyre, og om det så danner bundfald med 2,4 DNPH, og så ud fra det, så kan man se, hvad det er for et stof. Videre. Så starter med del 1, opstilling, og det er noget destillation, vi skal gå i gang i. Og det vi gør, det er, at vi skal bruge en destillationsopstilling, som her på billedet. Og det her, det skulle så have været et reagensglas, men og så om man så laver prøve A eller B, det kommer an på, hvad man fik udleveret. Jeg har lavet prøve A, og det hælder man så lidt op af her. Så der er prøve A og noget Beckmanns blanding ud den her, så bliver det destilleret over i et reagensglas. Og ja, som sagt, så starter vi med at fremstille Beckmanns blanding af 2 gram kaliumdikromat og 30 ml fortyndet svovlsyre. Og så tilsætter vi så cirka 5 ml af vores prøve A. Og det begynder vi så at destillere på. Så det hele bliver så hældt over i den her rundkolbe. Og så bliver det destilleret over i et reagensglas herover, indtil der var samlet sådan 3-4 ml. Og nogle af de andre grupper, de gjorde præcis det samme, bare med prøve B. Og så har vi del 2, og det var hvor vi skulle, vi skulle bestemme smeltepunktet for det her DNPH bundfald. Og til det der brugte vi reagensglas med trakt og filter og sådan noget til ligesom at få filtreret det her bundfald væk. Og det her, det er så en smeltepunktsbæk, hvor det er sådan et rør, som man putter ind i, og så på nogle varmelamper, hvor så sætter man så en standardtemperatur, og så stiger den bare. Og så kan man så holde øje med det, og så når det er smeltet, så kigger man og ser smeltepunktet. Og det vi så gjorde, det var, at vi tilsatte nogle dråber af vores destillat. Det er det der herover i baggrunden. Det tilsatte vi til 5 ml af den her DNPH-opløsning. Og så filtrerede vi bundfaldet fra. Og man kan se herover, der er sådan en streg. Og det har nok været nogle urenheder. Og der ligger alt muligt her. Så vi har bare taget fra det øverste, fordi at vi ligesom har regnet med, at det er alkoholen, der har lagt sig der. Fordi den plejer at være lidt lettere end vand. Og så med smeltepunktet, der opsamlede vi noget af det her bundfald, efter det er tørret i et stykke tid, et par dage. Og ned i sådan et meget tyndt rør, som man kan se her. Og så tændte vi for vores smeltepunktsbænk. Og så aflæser vi så bare temperaturen, når prøven er smeltet. Så har vi del 3, og det var, der skulle vi også, der skulle vi påvise, om vores prøve det var aldehyd eller keton.
Og det undersøgte vi sådan set også. Kunne vi også have undersøgt heroppe, hvad det var for noget. Men nu vil vi gerne lige se, om det var blevet til et aldehyd. Og det gjorde vi ved, at vi skulle have det over noget vandbad og sådan noget til vores opstilling. Og det gjorde vi så ved, at vi lavede den her fældningsvæske, som jeg også beskrev i teoriafsnittet. Og så tilsatte vi lidt af vores destillat af, altså efter at vores prøve af dem var blevet oxideret og destilleret. Og nogle pimpsten. Og pimpsten det skulle i for, at der ikke kommer stødkogning, når man sætter det over vandbad. Og næste det vi har her. Og så vi tog det sådan rimelig tit op og rystede indtil der kom rødligt bundfald her. Så man kan se, at det er så det der påviser, at det var en aldehyd, der var i prøve A. Og ikke en, der var i prøve B, for de fik nemlig ikke noget bundfald. Og så havde vi det 4, og det var det med de her Conway-skål, hvor man kan se, der er en ring herude, og en ring inde i midten. Hvor der inde i den i midten, der er 2,4 dnpH, og den ude i yderste ring, det er Beckmanns blanding. Den har en flot orange farve fra dikromat. Altså, som sagt, vi dækkede først inderste bund, med 2,4 dnpH, så kaliumdikromat ude i ringen, og så tilsatte vi 10 dråber af vores prøve i både inderste ring og yderste ring. Og så kan man se her, at der er blevet oxideret med kaliumdikromat. Så det er så kromationerne, der er blevet sådan sort-grønlige, grønsorte. Og så har vi også noteret, om der har været bundfald. Det har der også været nogle af stederne. Og det er så vores resultater. Prøve A. Vi kan se, der er nogle stoffer, de bliver oxideret af dikromationer. Det var blandt andet prøve A, B, C og F. Og det gør, at vi ligesom kan sige, okay, hvis D og E ikke bliver oxideret, så må det jo næsten være keton eller tertiæralkohol. Og så giver stoffet selv bundfald med 2,4 dnpH. Der kan vi så sige nej. A, B, C og E, de giver ikke selv bundfald, men det gør D og F. Så giver oxidationsprodukter så bundfald med 2,4 dnpH. Der kan man så sige A, B, C, ja, de gør, men D og E og F, de gør ikke. Og så har vi noget med noget. Ja, den vi målte smeltepunkt på for det her. Man kan se, okay, de er ikke helt ens. Der har været nogle urenheder, men sådan det. Og så har man så også her noget at sige, okay, det har været et hyd, og det er keton, altså oxidationsprodukter. Og det har også været lidt hyd. Herover der har vi ikke haft noget oxidationsprodukt. Og så her der er så klassificeret stofferne og noget hvad navnet er. Men videre til efterbehandling, for der er ikke så meget tid tilbage. Her der er strukturformler og navne på prøverne. Men første spørgsmål i efterbehandling, det var, hvilke prøver indeholdt hvilke stoffer, og hvordan konkluderes det? Prøve A, det var propan 1-ol, og det var ved hjælp af fældning og smeltepunkt, der fandt ud af det. Prøve B, det var propan 2-ol, og det var kun ved hjælp af fældingsvæske, jeg fandt ud af det. Og så prøve C, det var butan 1-ol, og det blev fundet ud af ved hjælp af Conway og smeltepunkt. Og så var der prøve D, som var propanon, og det var sådan noget med Conway-skålene, at vi fandt ud af det. Og det samme med prøve E og prøve F, som er 2-metylpropan 2-ol, og benzaldehyd. Det var også kun Conway. Og så skal vi opskrive reaktionsskemaer for at prøve A's reaktion med dikromationer i sur opløsning. Og det har vi så her, hvor man kan se, at det bliver til kromioner og vand og et aldehyd. Og så har vi her med for reaktion med aldehyd og dinitrofenylhydrazin, og det bliver så til noget vand. Og så her der er nogle flere reaktionsskemaer. Jeg kan ikke lige nå det så, men nu lader jeg den lige stå et stykke tid, så
Men de er i hvert fald skrevet på afstand. Og det samme her, der er reaktion